Hej, jeg hedder Mie, jeg er 30 år. Jeg fik tuberkulose, da jeg var 17 år. Jeg var på en vandpibecafé, hvor jeg røg vandpibe 1 gang. Og det resulterede i et langt sygdomsforløb på cirka 2 år, hvor lægen blev ved med at konstatere en fibersprængning i brystkassen, og jeg blev pumpet med smertestillende. Til sidst, da jeg var 17, det startede da jeg var 15, hvor jeg begyndte at blive småsyg hele tiden. Da jeg var 17, der fandt de tuberkulosen ved en operation på Rigshospitalet, hvor de faktisk ledte efter en meget sjælden kræftform, som ikke kan ses på røntgen. De fandt så tuberkulosen på lungehinden i stedet for, og fortalte mig efterfølgende, at jeg bare tilhørte en stor dansk gruppe, og at det formentlig var af vandpiberygning, jeg havde fået det, fra den ene gang, jeg havde røget det på en vandpibecafé. Det gjorde, at jeg gik i gymnasiet. Det var hyggeligt samvær, og det virkede som en god idé dengang. Jeg kunne aldrig nogensinde finde på det den dag i dag at ryge det igen. Men det blev et langt sygdomsforløb, og det har været et langt forløb efterfølgende de næste 13 år her indtil nu. Med en immundefekt, med konstant mangel på diverse vitaminer. Jeg er hele tiden i mangel på B12, har været i mangel på D-vitamin rigtig længe, men har efterhånden fået den op. Jeg har fået kronisk blærebetændelse. Immundefekten gør, at jeg bliver hurtigere syg, og at sygdomsforløbene varer længere. Og sådan har der været forskellige følgevirkninger af tuberkulosen, så jeg lever et dejligt og lykkeligt liv den dag i dag, men ville det hellere have været det foruden, eftersom der har været rigtig meget sygdom i mit liv, grundet tuberkulosen. Men det har gjort mig pivstærk, men jeg lever med daglige gener, også grundet astma, som er kommet som en følgevirkning på tuberkulosen. Men det lever man jo med. Men ja, det var min historie.